Hvis nu I får lavet en puha her, og ved en fejl kommer til at tænde, fordi nu bliver man så ekstatisk, alle målingerne kører bare igennem, det hele er så fedt, og vi kommer til at tænde for fejlsomsafbryderen. Er vi så ikke enige om, så har vi lagt en kortslutning her, og så siger det bang. Prøv at se her. Vi fjerner 10 amperesen, og sætter en 2 ampere i. For laver vi det der cowboy-tricks, så er det kun 2 ampere sikring, der springer. Så er det den, der beskytter os. Lekon Kompetencecenter udbyder som den eneste virksomhed i Danmark en eksamineret level 1-3 opgraderingsuddannelse i elbranchen. Uddannelsen er en kompetencegivende opgradering, der bygger oven på din grundlæggende uddannelse og erfaring som elektriker eller elinstallatør. Det særlige ved Lekon Kompetencecenters level 1-3 opgraderingsuddannelse er samspillet mellem din praktiske erfaring og en ny teoretisk fordybelse. Du kan bruge uddannelsen til at dygtiggøre dig i forhold til branchens grundkompetencer, og du kan bruge den som afsæt for yderligere videreuddannelse. Uddannelsen har til formål at skabe et fælles sprog mellem virksomhedsejer, elinstallatør og montør. Samtidig er de enkelte niveauer udtryk for, hvilket kompetenceniveau virksomheden kan forvente, du ligger på. Du kan gennemføre uddannelsen på 2 uger, eller vælge at fordele den over en længere periode. Endelig kan du også beslutte dig for at tage de enkelte moduler hver for sig. Uddannelsen har du mulighed for at søge lønrefusion til. Lekon Kompetencecenter hjælper dig med ansøgningen.